put it a bit of a... What are the rice called? Thank you.
fremover næste gang. Toget her, det kører ikke videre. Til alle passagerer håber, I har haft en rigtig dejlig rejse. DSB og togs personale ønsker alle sammen en rigtig god dag og rigtig god weekend, når I kommer dertil. Husk jeres bagage og personlige egendele, før I forlader toget, tak. Det bliver Kalundborg. Toget kører ikke videre.